Har du problemer med at ramme sideduerne på jagtbanen? Det kan du nu, uden besvær med aimer. Perfekt. Rigtig godt skud. Se Kasper, aimeren virker på den måde, at du prikker med løbet, trækker langsomt foran duen og trykker der. Og hele tiden, når du rammer enden af aimeren, så skyder du. Og jeg skal nok se, hvor du skyder hen, om det er foran eller bagved. Så kan jeg justere på aimeren, så afstanden passer hver gang på det samme. Prik, træk, skyd. Så prøver du igen. Aimer er udviklet for at gøre dig til en bedre skytte, og for at hjælpe dig med at forstå dit foranhold på et mål i bevægelse. I samarbejde med nogle af verdens førende instruktører, sportsskytter og jagtentusiaster har vi gjort det nemt for dig at følge duens gang, kendre dit gevær rigtigt og holde det korrekte foranhold på både højre og venstre duer. Og den justeres nemt, hvis foranhold ønskes ændret. Aimer er det perfekte værktøj for jagtaspiranten, der ønsker at blive en bedre og mere rutineret skytte. Men den er også enormt nyttig for instruktøren, som dagligt skal forklare sine kursister, hvad et foranhold er. Aim right the first time.